Ja, god aften og velkommen her til ANTV. Vi har fået Knud Christensen i studiet, hvor han skal fortælle lidt om det lovforslag, der er kommet omkring specialiserede socialpsykiatriske afdelinger. I har jo lavet sådan et meget bistort høringssvar. For folk, der ikke ved, hvad det går ud på, hvad er så det overordnede? Hvad går det ud på, og hvad er jeres rådinvendinger imod det? Jamen. Hvis vi starter med, hvad det går ud på, så er baggrunden den, at vi jo desværre har oplevet i nogle, over nogle år, at der har været nogle ret voldsomme episoder på botilbud rundt om i landet, og desværre også nogle få gange med, med, med dødelig udgang fra medarbejderne. Og det har man altså besluttet sig for, at man vil gøre noget ved. Øhm og så har man øh, i sin visdom udtænkt, at man vil lave sådan et nyt tilbud, som man kalder socialpsykiatriske afdelinger, men som i virkeligheden ikke er afdelinger. Den, Hvad er det så, tror du? Ja, det ved jeg ikke, fordi det er hverken en psykiatrisk afdeling eller et botilbud. Det er sådan et eller andet midt imellem. Øh, en rådbutik? Og, ja, det sy jeg synes i hvert fald juridisk set, at det er en rådbutik. Øh, det er som, et udmærket fornuftigt indholdsmæssigt, det man har tænkt sig at lave, der, men, men for eksempel, så selvom man kalder det en afdeling, så skal dem, der er der, de skal betale husleje. Og det skal man jo normalt ikke, hvis man er på en hospitalsafdeling. Det er, det er muligt at placere folk, der er mod deres vilje. Det er muligt at tilbageholde dem mod deres vilje. Det vil sige, at der er altså mulighed for at mennesker på de her steder. Men det er ikke særlig klart, hvilke betingelser der skal være. Der er beskrevet nogle betingelser i lovforslaget, men de er så vage og elastiske, så... Han har sagt, at man næsten kan placere alle der på de der nye tilbud øh, mod deres vilje. Så, så jeg, jeg, jeg synes, det er en butik, og jeg er især bekymret over, at øh, man risikerer at krænke en hel masse borgers retssikkerhed med den måde, man har struktureret mulighederne for tvang. Ja. Øh, nu for dem, der ikke ved det, øh, hvad er kriterierne så for tvangsanvendelse i dag i psykiatriloven? Jamen i dag er det sådan, for det første må tvang kun finde sted på en psykiatrisk afdeling. Det er det er punkt et. Og det her er altså ikke en psykiatrisk afdeling. Punkt to, så er hovedkriteriet for, at man må, må hjælpe folk imod deres øh, egne ønsker, det er, at man er psykotisk, altså at man øh, er, ser, ser noget, som vi andre ikke ser, eller, eller hører stemmer eller sådan noget, altså altså ens virkelighedsopfattelse er forstyrret. Og så skal man også være til fare for andre? Eller? Så skal man enten være til fare for sig selv eller andre, eller det skal være nødvendigt for at have hensyn til ens helbred. Så, men, men altid skal er der det der grundlæggende kriterium, at man skal være psykotisk, og det har man altså forladt her. Og det er efter vores mening helt klart i strid med FN's Handicapkonvention. Hvem skal lære vurderingen? Man, om man er psykotisk i forhold til, hvordan det bliver fremadrettet? Som det er i psykiatriloven nu, øh, og den tvang, der må anvendes på de psykiatriske afdelinger, der er det en overlæge, altså det en speciallæge i psykiatri, som efter at have set dig personligt, øh, træffer den, øh, laver den vurdering og siger, at her har vi en borger, som, som er psykotisk, og som har brug for, at vi anvender tvang. I, i de nye forslag, der laver man sådan noget, som man har kaldt et visitationsudvalg, tror jeg det hedder hvor der sidder, der sidder, en læge, øh, der sidder en med socialfaglig baggrund, og så sidder der nogle andre. De laver en indstilling, og hvis lægen for eksempel siger, at den her borger har ikke nogen alvorlig psykisk lidelse, så kan de andre altså stemme ham ned. Det vil sige, man, så det er flertalsafgørelse? Ja, sådan er det, og det vil sige, at kommunalbestyrelsen på baggrund af sådan en indstilling kan tage beslutning om, at øh, den her borger skal anbringes på det sted uden imod sin vilje, så bliver det altså sådan. Godt hvem tror du, der bliver omfattet af de her regler? Hvem, hvem, det er det jo altid, det, hvordan man afgrænser man målgruppen. Hvordan gør man det? Jamen, man kan sige, at den politiske aftale, der ligger bag ved lovforslaget, den taler om, at vi, målgruppen er de cirka 150 allerdårligste, som i dag er på især kommunale botilbud. Og det vil typisk være mennesker, som har alvorlig psykiske lidelser og som samtidig har et misbrug enten af alkohol eller stoffer, eller måske begge dele. Så, så det er de allermest syge, vi taler om. Men det er ikke nogen, der har en, en retspsykiatrisk dum? Det kan det? det godt være. Jo, det kan det godt være. Men, men, men er, de, er de foranstaltningsmuligheder, man har øh, i forhold til folk med retspsykiatrisk, er de, er de ikke tilstrækkelige i dag, eller hvad? Det, altså, det, det mener vi jo, de er. Øh, problemet er jo lidt, at man, man ikke bruger de muligheder, man har. For eksempel ved at sige, at vi har en patient, som efter en forstandingsdom har været indlagt, men nu bliver udsluset til et botilbud, så skulle man jo lave en, det der udskrivningsaftale eller en konditionsplan, hvor man aftaler helt ned i detaljerne, hvis, den her borger, hvis der sker det og det med den der borger, så skal vi gøre sådan og sådan, eller så skal I kontakte den og den. Og det gør man ikke i strækkende omfang, men hvis man havde gjort det, så tror jeg faktisk på, at man ville kunne hjælpe de fleste af dem. Det der, det der jo i virkeligheden er problemet, det man skulle have gjort, det var jo at sige, at vi skal have nogle, vi skal have nogle bedre tilbud ude på de botilbud, hvor man ikke har personale nok og ikke tid nok til at tage sig af de allerdårligste, og vi skulle have nogle flere senge på de psykiatriske afdelinger. For problemet har jo været, at nogle af de der allermest syge har man jo prøvet at få indlagt, men så fordi der ikke er plads på de psykiatriske afdelinger, så bliver de enten nægtet at overhovedet at blive indlagt, eller hvis de får lov til at blive indlagt, så bliver de udskrevet dagen efter eller få dage efter, inden, inden medicinen overhovedet er begyndt at virke. Så det vi siger, det er, det her er i virkeligheden noget magtværk, fordi man løser ikke det grundlæggende problem, man laver, en, man laver virkelig en symptombehandling. Man sætter et plaster på såret uden at rense det først, og det ved man jo nok alle sammen, så er der en risiko for, at der bliver betændelse dernede under plasteret. Ja. Hvad synes du er det? Hvordan det største problem er? Er det det der med at man ikke kan, kan visitere folk, der bliver truende og farlige på bostederne? eller er det det, at medarbejderne mangler efteruddannelse i hvordan man, man sænker konflikter og mindsker konflikter? Hvad, hvad tror du det største problem? Jamen det største problem er jo at øh, man på grund af enten manglende kompetencer eller manglende Bemanding faktisk ikke er i stand til at forebygge, at de her situationer overhovedet opstår. Øh, men det er klart, der vil altid opstå nogle, kunne opstå nogle situationer, og dem skal man så også kunne håndtere. Så i virkeligheden er begge dele et problem, men det største problem er, at vi ikke fanger øh, de der situationer i, i opløbet og for får ligesom, dæmpe gemytterne med de teknikker, man nu har til det. Hvad kunne man så gøre i stedet for, siger du? Efteruddannet personale eller hvad? Mm, både efteruddannet personale, men også give, også give mulighed for gennem at man på nogle botilbud, der hvor man har de allermest øh, dårlige, har tiden til at også gøre de ting, som man, man godt ved, man skal gøre. Mm -hmm. Nu, nu får fortæl, fortæl, om du kan fortælle en lille dejlig ting, så er du faktisk været ud på et sted, der hedder Tufstenhuse. Ja. Hvad, er det, hvad kan du fortælle om dem? Hvad er det, de lykkes med? Jamen, i virkeligheden så har man gjort noget, som, når man nu bagefter ser det, er ganske enkelt, fordi man har gjort det, at man for hver enkelt beboer på botilbuddet, der har man sat sig ned på et tidspunkt, hvor beboerne har det okay, og så har man simpelthen talt med vedkommende og sagt, når du nu får det dårligt, hvad er det så, der går forud for? Fordi det er jo forskelligt fra menneske til menneske, hvad det er. Hvad er der for nogle tegn, der er på, at jeg er ved at få det dårligt? Og det kan være sådan noget med, at man bliver fysisk øh, urolig, eller det kan være noget med, at man hører nogle stemmer, eller det kan være noget med, at man får svedetur, eller, altså man, man finder ud af, hvad er det for nogle tegn, der er øh, hos dig på, at nu det bliver gået galt. Det skriver man så ned på et stykke papir, og så bagefter så, skriver, så diskuterer man, så hvad er det så, der kan forhindre det der? Når du nu får de der tidlige tager, hvad er det så, der forhindrer at det ender med, at du eksploderer? Ikke? Og for nogen kan det være nødvendigt at høre beroligende musik. Nogen skal ud og være fysisk aktive, løbe en tur, og slå på en boksebold eller et eller andet. De skal have et varmt bad. Altså igen, så på hver enkelt beboer, så skriver man ned og siger, okay, hvis du, hvis du oplever det der, så gør vi sådan og sådan. Ja. Og det har man simpelthen skrevet ned, og beboeren har planen inde hos sig, og personalet har planen inde hos sig. Og hvis det så sker det, at Peter han begynder at blive motorisk urolig, jamen så ved både Peter selv, og medarbejderne, så skal vi finde noget beroligende musik, eller han skal have et bade, han skal måske have noget beroligende medicin, eller hvad det er, man har aftalt. Og, og det går man så i gang med. Øh, og, og hvis det så ikke lykkes af en eller anden grund, så har man også aftalt helt ned i detalje, hvad gør vi så? Øh, jamen, på et eller andet tidspunkt, hvis vi tror at nu, det her det kan vi ikke selv styre, så ringer vi på øh, ude på psykiatrisk hospital. Vi har ovenikøbet navnet på den overlæge, vi skal tale med, og så siger vi, at nu har. Peter eller Ole. Og det er så den, som har været behandlende og overlægt ja, vedkommende det, før? Ja. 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 Og så taler man med overlægen og siger, at vi vil gerne have ham indlagt, og så har de lov på hospitalet, at det ordner de. Og så inden for en time, så kommer politiet og henter vedkommende, hvis det er det, der skal til. Og det ved beboeren også. Altså, han, han ved, det har vi aftalt, at hvis det sker, så, så kommer politiet. Det kan godt være, at de ikke synes, det er sjovt lige i situationen, men de ved det. De ved, hvad spillereglerne er. Ja, de kender spillereglerne, ja. og og det er i sig selv nok til at løse de allerfleste situationer. Så bruger man noget, der hedder åben dialog, som er, det er ikke en metode, det er sådan en tilgang til samarbejde med borgerne, og så sætter man sig ned. Hvis det går galt. Hvis det går galt, eller når, når, man så er over på den anden ja. side igen. Ikke mens beboerne er opkørt selvfølgelig, men, men når, det er gået, når man er sådan, er kommet ned igen, så sætter man sig ned, og så tager man en diskussion, hvor man reflekterer over, hvad var det, der gik galt her, at, Selvom vi nu havde aftalt, at vi skulle gøre sådan, så hjalp det der åbenbart ikke. Hvad var, det, hvad var det, der gjorde, at det ikke hjalp den her gang? Skal vi lave nogle nye aftaler, eller var det bare et eller andet udefrakommende, der gjorde, at det ikke virkede i dag? Og, og det, som sagt, så virker det utrolig enkelt, men, men, men det, er, det, det er effektivt. Og de er så også heldigvis af Aarhus Kommune, som, som driver stedet, fået lidt ekstra ressourcer. Men ikke sådan voldsomt mange, men, men de har lidt ekstra ressourcer at gøre godt med, fordi... Så det er ikke nødvendigvis personalenummeringen, som, som gør det? Altså, personalenummeringen er også en del af det, men det er, ikke den, det er slet ikke den alene. Det er også det der med at have den tilgang til borgerne og have den der tiltro til, at sammen kan vi faktisk løse det. Jeg, jeg mødte en af beboerne derude, som øh, havde, den, øh, havde det sådan, at når han fik det dårligt, så var han nødt til at kaste med flasker. Og det gjorde han op af en gavl. Øh, og for det første så gavlen herrens ud, men det var så måske det mindste af det. Men det var aftalt, at der måtte han godt kaste med flasker. Nej, eller? det var Nå, det nøj. ikke. Det gjorde han bare. Men, ja. så, men, problemet var, at neden for gavlen, der var der sådan en kælderskagt. Okay. Og, og, det var faktisk en nødudgang. Og så er det jo noget skidt, der ligger en masse glasgård nede foran nødgangen. Så tog man en snak med, med, med den pågældende og sagde, vi... og så tog man faktisk viseværterne med, som så i den der åben dialog siger til den pågældende beboer, vi er faktisk ret trætte af, at vi skal bruge det halve vores arbejdsdag på at gå og fejre dine glasker op. Kan du ikke kaste med flasker et andet sted? Jeg for kastet kaste med flasker af øh, øh, plastik, men det, det virker ikke så godt. Ej, nej, det, det, var, det var nu de vinflasker ja. eller øl, som han drak af. Men, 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 men de siger, kunne du ikke kaste et andet sted? Så siger han, ja, han kunne jo godt forstå, at det var træls for dem at gå og fejre op efter ham. Så, så sagde han, jo, det kunne de da godt finde ud af, men hvor han så skulle kaste hende. Og så i den der snak, så blev de enige om, så siger en hvis nu vi bygger et skur til dig, kan du så ikke gå derind og kaste med flasker? Jo, det kunne han fint, ikke? Så bygger de et lille træskur ude i haven, og så når han skal kaste med flasker, så går han derind. Øh, et der rasserirum? Ja, og så satte de i øvrigt en stor skraldespand og en skovl og en koster ind, og så når han havde det bedre, så kunne han også godt selv nogle gange, ikke altid, men nogle gange selv finde ud af at gå ud og fejre glasgårdene op, så... Det er sådan en rigtig sød historie, og, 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 i, og i virkeligheden så kræver det bare, at man talte sammen. Ikke? At der, i stedet for bare at skælde ham ud, så prøvede de at forklare ham, hvad det, hvorfor det var, det var træls, og hvad det hvad, hvad de gjorde ved dem, at han gjorde sådan. Ikke? Og det, synes jeg, er et enormt godt eksempel på, at, at man med, med retsmål og midler kan komme langt. Nu har de jo faktisk fået nedbragt deres trussels- og voldsniveau med 75 procent. Hvordan kan det være, at, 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 at det ikke er lidt pildeligt, at det, det kan lykkes for dem, men det kan lykkes for andre? Eller hvad? Jo, det synes jeg jo. Øh, altså det kan, jeg tror også, at, at det, der er sket her, er jo, at man har fået sådan en team spirit eller en ånd ind på stedet, hvor alle medarbejderne er meget optaget af ja, arbejdet med det her. Det kan godt være, at når der er gået noget tid, at vi vil se, at de ikke kan holde det på så højt et niveau, men, men jeg er helt sikker på, at man kan fastholde. Et, et meget bedre niveau end andre steder, og, og der så vi jo gerne, at man havde brugt nogle af de ressourcer, man nu bruger på at lave nye tilbud på og forbedre de eksisterende tilbud. Fordi hvis man ikke får ryddet op på de botilbud, der er rundt omkring, øh, så vil man jo bare blive ved med at producere nogle nye borgere, der får brug for at være på de her særlige tilbud. Men det er også noget med, hvad der er politisk smart at sige, så hvis der er nogen, der bliver slået ihjel, så er det smart at sige, nu gør vi med noget. mere kontrol, og nu, nu handler vi i stedet for at sige, at det ændrer en hel kultur. Det er jo, det er jo sværere måske ja. at sælge politisk, eller hvad tror du? Altså, nu vil jeg jo ikke... Jeg, jeg vil faktisk sige, at jeg tror, at de politikere, der har indgået den aftale, at de mener, at det er det rigtige, de har vedtaget, men... men de skulle altså lytte til os, der er derude. Og når jeg siger os, så er det både os, som bruger pårørende organisationer, men det er også de faglige organisationer, som organiserer de medarbejdere, der skal være øh, psykiaterne, øh, socialpædagogerne og stort set alle, øh, siger, at det her det er noget, hør det, duer ikke. Så jeg tror ikke, de med vilje har lavet noget, som er noget skidt. Jeg tror bare, at de har fået nogle forkerte råd. Og så så har man fået malet sig op i et hjørne, og så er det rigtig svært at sige, at det, man har foreslået, måske er noget højt. Tror du, det bliver gennemført så? Det er jeg bange for, fordi det er, desværre er det i Danmark sådan, at hvis man i Folketinget har indgået en politisk aftale, så kan man ikke komme ud af aftalen igen, med medmindre alle er enige. Altså når man først har givet hinanden en håndslag, så selvom vi måske har opvist to, tre, fire af partierne om, at det Så skal du opvise dem alle sammen? Jeg skal opvise dem alle sammen, så hvis der er bare er en, der siger, holder fast i musketeriet, så er man bundet af den, ikke? Og det, det, mener jeg er noget rigtig skidt for, for demokratiet. Men, men den der fase, hvor de var uafklaret i, hvad de synes, var det fordi, I glemte at, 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 at gribe ind der, eller, at, at påvirke der, eller var det fordi, de simpelthen gik for hurtigt? Mm, nej, altså, det, det er jo selvfølgelig det er altid svært at vide præcis, hvad der er sket, fordi det sker jo bag lukkede døre og ofte i en sen nattetime. Ikke? Og, og de siger ikke, nu, nu træffer vi en aftale altid? N, altså på et eller andet tidspunkt, så siger de det jo, men, men det er min fornemmelse, at, de, øh, at et flertal af Folketingets partier faktisk gik ind til de der forhandlinger. Med et, andet ønske, med et ønske med om en anden løsning end den, det blev til, men måske er de blevet trætte i aftenens løb, eller måske har der været en smart minister, der har øh, kørt rundt med dem, så de landede landet anden sted end, end der, hvor de burde lande. Men, men det ved vi jo ikke noget om. Vi, vi var der ikke, men øh, det kunne godt være min fornemmelse. Mm. Godt. Nu skal vi lige vende tilbage til, øh, til nogle af de der ting, fordi I ser jo også noget med, at, øh, at det er problematisk det her i forhold til... Øh den europæiske menneskerettighedskonvention. Nu skal vi jo gå ud fra, at sererne ved jo ikke det, som du ved, eller som jeg måske ved lidt. Så kan du sige, hvad, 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 den, hvad den beskæftiger sig med, den der menneskerettighedskonvention, og hvorfor det her lovforslag er problematisk i forhold til det? Ja, man kan sige, at konventionen den beskæftiger sig jo, som navnet siger, med de grundlæggende rettigheder, vi har som mennesker, og det er en europæisk konvention. Og lige præcis i forhold til det, vi taler om her, der siger, der siger konventionen, at det faktisk godt kan være lovligt at frihedsbrøde mennesker, som, som er sindssyge. Øh, men det kræver, øh, det kræver blandt andet, at øh, beslutningen træffes. Nej, der står her, persons of unsound mind, og det er jo ikke nødvendigvis psykotisk. Hvad betyder det? Ja, det betyder i virkeligheden bare i gåseøjne, at man har en sindslidelse. Så, så det accepterer konventionen sådan set, at det kan godt være et grundlag for at, at frihedsberøve mennesker. Men, siger de, det, det kan man kun, hvis vurderingen er baseret på en, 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 en lægelig vurdering. Og som jeg sagde indledningsvis, så er det faktisk muligt efter den her regel at, at frihedsberøve folk, selvom lægen siger, at jeg mener ikke, at den her, at den her at borger opfylder kriterierne. Så, så vi har faktisk direkte skrevet nu i loven, at vi er, vi er ligeglade med den øh, betingelse, som øh, ligger i konventionen. Eller det står faktisk ikke direkte ordlyd i konventionen, men det er et resultat af retspraksis ved domstolen. Men så er man visiteret det der visitationsudvalg. Hvad, hvad har man så af rettigheder? Fordi hvis man nu fx er indlagt på en lukket afdeling, og man øh, bliver vurderet at være til far for selv eller andre, eller bare at det ikke er godt for en, så kan man have man en patientrådgiver. Og så kan man komme i patientklagenævnet i flere omgange, øh, hvor man så kan tale sin sag. Der er så ikke så mange, der får ret, men hvilke hvad, hvad rettigheder har man, hvis man nu bliver placeret et sted, hvor man ikke kan lide at være efter et nye lovforslag? Jamen, så er det også sådan, at hvis man, hvis man er der imod sin vilje, altså er frihedsberøvet, så kan man også der klage til patientklagenævnet. Uh, patientklagenævnet bliver så faktisk suppleret med, at ud over dem, der er der allerede, så kommer der en, en ind med en socialt baggrund, så der både er en en patientrepræsentant og en, en læge og en socialfaglig. Øh, så på den måde er systemet okay, og hvis man ikke får medhold der, så kan man, hvis det er en fridspol, så kan man klage videre til byretten. Så, så der er sådan set... Øh, det er sådan set det samme. Formelt set er, det, er, er der ikke noget galt, men det der er galt, det er, at kriterierne er så vage, som du selv siger, det er svært at få medhold i forvejen i uh, patientklagenævnet, fordi hvis lægen siger, at du er psykotisk, så er det jo nærmest... Uh, umuligt for et, et, to læg medlemmer af patientklagenævnet at sige, at det er ikke rigtigt. Altså, fordi man taler jo om, hvordan du havde det, da du blev indlagt eller var indlagt, og ikke om, hvordan du har det lige nu nødvendigvis. Uh, og her, når vi har meget mere sådan, uh, gummiparagrafer og nogle elastiske kriterier, så kan jeg ikke lige se, hvordan man skulle kunne prøve det. Og vi ved jo også, at de danske domstole er utrolig forsigtige med at tilsidesætte det er skønt, som for, i det her tilfælde er det jo kommunen, der træffer beslutningen udøver. Så jeg har svært ved at se, at, at en, en borger, som er anbragt det her sted mod sin vilje, kan komme ret langt med det. Altså, måske i nogle enkelte tilfælde vil de kunne få medhold i patientklagen, men hvis den havner hos domstolene, så, så tror jeg ikke på, at domstolene vil gå så dybt ind i det, at de vil prøve det. Helt ærligt, det tror jeg ikke på. Godt. Men det er også noget med det visitationsudvalg, som så øh, skal placere borgeren på det der er brudtilbud. Øh, den læge og de folk, der er der, øh, møder de nogensinde den borger, de skal visitere, eller er det bare papiren, der taler? Øhm, jeg er faktisk ikke lige helt klar over, om, om de, de gør det i forbindelse med visitationen. Men, men det der måske er, er et større problem, det er, hvis du så er henne på det der sted. Ja. og gerne vil gå derfra, så kan, man, så kan personalet tvangs tilbageholde dig. Øh, og det er alle personaler. Det er ikke, der, der er ikke nødvendigvis nogen læge. Det kan være en, ja, en tømmer, der er ansat som en slags pædagog. Ikke? Altså Alle medarbejdere på, på stedet kan træffe. Det er i princippet ledelsen, men ledelsen kan delegere ansvaret til alle medarbejdere. Så alle medarbejdere på sådan en institution kan træffe en beslutning om. At frihedsberøver, er på stedet. kan man så også blive lagt i bælte, eller bliver man bare spadet ind, eller hvad, hvad kan, det? Man, de? man, må ikke bruge bælter, og man må heller ikke tvangsmedicinere. Så, så det, det, det er kun i gåseøjne frihedsberøvelsen, og den kan man jo så, må man gå ud fra, kun opretholde ved at låse døren. Det er jo den eneste måde, man kan, man kan på. Men så er der nogle andre tvangsmekanismer, øh, man må bruge. Man må for eksempel kropsvisitere, man må undersøge patientens egen del og stuerne osv. Så, så, så der er en række andre tvangsmuligheder også. Men, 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 vores bekymring går mest på det der med frihedsberøvelsen, fordi det er så grundlæggende at, og er egentlig beskyttet i den danske grundlov. Så. det er også det der når man, når man er meget syg, så tror man jo aldrig, at man bliver rask, og man ved ikke, hvad man kan komme ud og sådan noget, så man kunne da tro, at det kunne give en masse desperation, hvis man ikke ved, hvor... P præcis, og, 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 der er jo ikke nogen... Øh, øh, Grænse for, hvor længe man kan være på det her sted. Altså, der er, man kan blive visiteret i en periode, jeg tror det er seks måneder i gangen, men så kan det jo blive forlænget af flere gange af seks måneder. Så, så som du siger, der, det kunne godt give anledning til en, en, en enorm frustration og en usikkerhed hos de der borgere, som bliver anbragt. Ja? Den person, der skal afgøre, om man nu skal være der igen og igen og længere og længere, hvis man er på et hospital, så er det jo en overlæge, der bestemmer det. Hvem er det, der bestemmer, om man skal forlænges og blive ved med at være der? Er det også en læge, eller hvad er det? Det, det er visitationsud... Altså, hvis man skal have forlænget perioden, for det første, når man bliver anbragt, og hver gang man får forlænget perioden, så er det, der hedder visitationsudvalget, der laver en indstilling, og i det udvalg er der en læge, men som vi har været inde på, så kan lægen altså blive stemt ned. Så selvom lægen ikke mener, at man skal blive der, så, så kan de andre altså overrule lægen sådan med en almindelig flertalsafgørelse. Øhm, så er men, det også... hvorfor skulle de gøre det? Var det fordi, hvorfor skulle de gøre det? Det kunne jo være, at øh, den, den kommune, vi er i, øh, og som har det botilbud, som den pågældende måske skal tilbage til har ikke lyst til at få borgeren tilbage til det der pågældende. Det er en ballade med måske. Det er måske en ballade med eller man er, man kan også være reelt bange for det, ikke men, men det, kan, det, det, det kan der være mange grunde til. Det kan også bare være at de vurderer forkert. Det kan man ikke vide. Godt. Nu skal jeg lige spørge dig, fordi nu har vi haft det med menneskerettighedskonventionen, så har vi så FN's handicapkonvention. Ja. Du siger også, at den er i konflikt med det. Ja. Hvordan det? Hvorfor det er slemt? Hvad er det? Det der står i, i handicapkonventionen, det er, at et handicap aldrig kan begrunde en frihedsberøvelse. Så det er sådan en det er at sige, at man må ikke spærre folk inde, bare fordi de er handicappede. Så hvis man er sindssyg og har nogle unor, så skal man ikke behandles ringere end en, som ikke er sindssyg, som også har nogle unor. Præcis. Ja. Det vi så i Danmark har sagt hittil, det er der så også godt nok lidt diskussion om, men Danmarks officielle holdning hittil har været, at det er ikke det, at du er sindssyg. Altså, det, er, at du har en psykiatrisk diagnose, det er ikke det, der gør, at du bliver fredsproget. Det er det, at du er psykotisk. Der gør. Så de siger, at det ikke er ikke din sygdom, lige med dit handicap, der gør, at du bliver spærret inde. Det er en tilstand, du er i, altså nemlig psykosen. Det, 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 ja. det forstår jeg slet ikke. Jeg ja, skal... men det er, det er sådan set det juridiske argument for at sige, at vi ikke er i strid med konventionen. Men da man jo nu forlader det grundlæggende princip, at man skal være psykotisk, så er det jo den psykiske sygdom, den psykiatriske diagnose, som gør, at man bliver spærret inden. Vi har i vores høringssvar skrevet et eksempel på en bande, et bandemedlem, der opfylder de der kriterier, men ikke har en sygdom. Han er voldelig, han er misbrug, og, og han, han er, er farlig. Og han er farlig ja. og besværlig, besværlig. Ja, og besværlig. Ikke? Øh, ham kan man ikke spære ind, men hvis du på toppen af det har en psykiatrisk diagnose, så kan du godt blive spærret ind. Og så er vores påstand, at her har vi altså to mennesker, hvor den eneste forskel er, at den ene har en psykiatrisk diagnose, og den anden ikke har. Og ham med diagnosen kan blive spærret inden, det kan den anden ikke. Og derfor siger vi, at det er altså i strid med konventionen. Mm. Hvad siger. Når du snakker med politikere om de her indvendinger og de der forbehold, hvad siger de så? Jamen, der er, der er tre reaktioner. Den ene det er, ja, I har nok ret, men nu er vi kommet til at lave en aftale. Ja. Ja. Den anden det er, jamen det her er da bedre end ingenting. Er det ikke? Er det ikke? Og der siger jeg, det mener jeg faktisk ikke, det er, fordi forbedringer må aldrig ske på bekostning af borgernes retssikkerhed. Og det synes jeg, det er det, man gør her. Og så er der selvfølgelig dem, der mener, at det her er den rigtige løsning. Så der er de der tre hovedsynspunkter. Hvad er din vurdering? Tror du, at sådan en det her lov, som bliver gennemført, vil afholde mere modtryk og derfor mere vold og trusler, eller hvad, hvad tror du, resultatet er, det, hvis de bliver gennemført? Jamen altså, jeg tror, der, der, der er mange led i det her. Det ene det er det, som jeg allerede har sagt, hvis man ikke får gjort noget ved de botilbud, der er derude, og hvis man ikke får, får bedre muligheden for at kunne blive indlagt på hospitalerne, så vil vi blive ved med at få borgere ud på botilbudene, der kører frem og tilbage mellem de to systemer, og som ender med at blive så syge, så de skal være på det her tilbud. den ene del. Det andet det er, at dem, der kommer herhen, jeg tror, der vil formentlig være en del af dem, som gerne vil derhen, fordi indholdsmæssigt, som jeg sagde også før, så er det faktisk, her skriver man faktisk, at der skal, der skal være et fornuftigt indhold i hverdagen, der skal være aktivitetstilbud, der skal være fysioterapeuter, der skal være ergoterapeuter, noget som... Det skal jeg være spændende, mere spændende. Ja, altså øh, i virkeligheden får de en, en, en behandling, som jeg siger, det burde man egentlig tilbyde på alle psykiatriske afdelinger, øh, men det har man jo sparet væk for længe siden, men, men det kommer ind her. Øh, så den del af det tror jeg faktisk vil have en gavnlig effekt, men så er der hele den der tvangsdelen. Øh, det kan jo ikke undgå, at, at det vil føre til mere øh, opkørthed øh, og der vil garanteret være nogen af de der beboere, som i desperation, øh, så reagerer imod den tvang, de bliver udsat for. Og det har sådan en modsatte effekt. Så jeg er, jeg er lidt spændt på, hvordan det kommer til at virke. Altså jeg vil ønske, at man i virkeligheden ikke rigtig vil bruge de der tvangsbefolkninger. Fordi hvis man gør det, og gør det meget, så tror jeg ikke på, at de her tilbud kommer til at du Hmm. Øh, man, man er, hvor langt er den politiske proces? Hvornår er der anden og tredje behandling af det der? Jamen, høringsfristen er udløbet, og vi har så afleveret vores høringssvar. og jeg mener, at man enslydende stort set hele vejen rundt har. Også, all... også psykiater og læger? Også muligt. psykiaterne og... Et, et samlet kor. Ja. Øh, altså, FOA har som den eneste sådan, udtalt sig svagt. Positivt, men har også nogle ønsker om, at der skal være ændringer i loven. Så der er ingen, der synes bare, at det, det fungerer øh, perfekt. Nu sidder man jo så i øh, aftale og det er altså alle de politiske partier minus enhedslisten, der er med i den der politiske aftale. Der sidder man så nu og læser høringssvarene. Øh, men vores erfaringer fra andre høringer har været, at man siger, at det var nogle spændende høringsvar. Tak for dem. Det giver ikke anledning til, at vi ændrer i lovforslaget. Og hvis det også bliver tilfældet her, så skal man jo så officielt fremsætte lovforslag, der så skal behandles tre gange i Folketinget. Så inden sommerferien måske? Det kunne det godt være, ja. Gør mm -hmm. Går det der trist, eller går det der ilter? eller kramklar? eller hvad gør det? Jamen altså, nu er jeg jo ikke den ildre type. Men, du er men, den type. Men, men hvis jeg havde været den ildre type, så ville jeg have været rasende nu. Men jeg er oprigtigt ked af det, fordi jeg synes, det er den helt forkerte vej at gå, og jeg mener slet heller ikke, at altså, havde, det så været nødvendigt, så kunne jeg måske leve med det, ikke? Men, men, det er ikke nødvendigt, og jeg synes, de penge ville være brugt meget bedre på at forbedre indsatsen på de eksisterende psykiatriske afdelinger og så ude i de botilbud. Så, så jeg er faktisk rigtig ked af det, og jeg er også meget ked af, at, at der er kommet sådan en holdning, Øh, fra det offentlige side, hvor, hvor, hvor mere tvang og, og indskrænkninger i rettighederne ser ud til at være svaret, hver gang vi har nogle problemer. Så nej, jeg er faktisk oprigtig ked af det. Mange tak, fordi du kom. Selv tak.